Alle sammen med du skal lige... Han er lige på bilen. Kan alle melodien? Ja, Ingen kælder sort som kul. Skal jeg synge for? Ja. 1, 2, 3. Er du klar og liderlig, så kan vi godt starte vores sang med rytme i. Er du blandt de sarte, så du dig må holde væk. Denne sang er super fræk, og vil du ej høre, hold dig for dit øre. Skål! Cheers. Cheers. 6, pikken op i røven, slikke fisse på en hest, slikke pik på paven, gummisex og dyresex, og perverse pornosex, skid din far på maven, gem din mor i haven. Skål! Jamen, det kommer op fra Anders jo. Smukt. Det er tænker jeg. Som op. Fyld for fanden. Vi kan kun lide kussesaft. Bruno pande. Det giver dig lidt muskelkraft. Det din moster med det skaft. Det nu blot hinanden. Sød på kaffekanden. Skål! Sød på kaffe. Skulle du have stået sæd? Ja. Eller sæd? Morten er indret i den små fra. Ja, det var lige for... Ja. Det var lige en lidt pæn en accepteret version, hvis jeg nu. Øresex er også godt, sød i ørevoksen, spises nemlig ofte råt, både af børn og voksne. Pikken tager vi alle frem, skærer af vores stive lem, blodet af os fosser, vi får røde nosser. Skål! Jesus Kristus. Det er og sex, knip et chak i næsen. Hvis han siger snøf, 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 er han ikke kredsen. Nossesved giver blot af trang, mens de nosser med i tang. Vidste du er pikken, kan du række lykken. Det er fandme i orden. Se nu her en bussemand, den er fra en luder. Hun kan også kussevand, her på mine puder. Pornofilm for tosserne, de går lige i losserne. Og det gammel dame, det giver god reklame. Skål! Svigermor, knæb en molekyle, bedste sex på denne jord, send os sex med syle. Er din kone nymfoman, send hende ned til Pakistan, hvor en gammel hykler knæpper sine cykler. Skål! Sådan der. Det er skidegodt. Ja, det er ikke snaps, vi drikker. Nå. Det er den der, der er i snaps. Det er det sidste rim. Nu vil vi se patter. Vil du det hjælpe? Jeg er jo en forfatter. For ikke hedder det en lort. Knæpper lidt, men gerne hårdt. I får ikke mere. Lad os onanere. Skål! Jeg anede en copy-paste-fejl eller hvad? Nå, ja. Det er Morten. Det er Morten. Det er hans skyld. Det er hans skyld. Aller sidste vers er om tidsdagsbanen. Jeg synes dog det er pervers. Det er en efterskrabning. Sangen skal nu være slut. Ikke mere sang om kut. Knip nu jeres piger. Efter pligt de skriger. Skål!
gerne den sidste. Fordi den er blid mod ganen. Den er ikke bare blid, den kæler. Ja, det er En flørt. En flørt. Nu er vores sejr slut. Dette er finalen. Nu skal vi have sprut og kut. Knippe i analen. Knip en fugle edderkop. Spil den på dyrets krop. Har en penis ridser. Brug en blyant spidser. Hvad har du mødt det? Nå, skål. Det var fint fundet, Anders. Det var ubehageligt. Ja. Ja, det var det faktisk. Ah, den er god. Der er lidt til syre, mor.